Ui, ny verden. Jeg venter lige til mine venner kommer. Okay, der var du. Nu kommer jeg. For helvede, hvorfor lander du lige oven i mit hoved? Det ved jeg desværre ikke. Jeg hoppede herover i stedet for. Okay, Så falder jeg på det der. Okay. Så går Jeg jeg holder vagt, hvis der kommer en creeper. Jeg gjorde da ikke lige det. Nej. Nå. Der! Kast det æble! Det gør jeg. Var det godt? Ja. Okay, så ved jeg det. Nej. Du skylder mig det æble igen. Hey, en piggy. Du ved ikke, at jeg har noget kød. Juhu. Oh yeah. Ja, nu er vi nede i Korten. Okay, 5 dage senere har vi bygget et hus. Farvel. Se, nu. Au for helvede.